Hvilken emoji passer til Max? Jamen, jeg ved ikke helt. Jeg hælder lidt til begge to. Hvad synes du? Skriv i kommentarfeltet eller på mail. Hey Max. Max, skal du ikke med til udspringningskonkurrencen? Hav alle andre med. Du bliver mega grineren. Emil, hvad? Jeg tror faktisk ikke, at Max skal svømme. Skal han ikke svømme? Det tror jeg ikke. Du kan jo ikke svømme. Jo, jeg kan. Hvis det er fordi, du er bange for at tabe til en, der er mindre end dig selv, så er du en ret dårlig taber. Han springer nu, drenge. Jeg tror, han springer nu. Han springer nu. Jeg tror, at det havde mere at gøre med, at han ville overbevise sig selv om, at han godt kunne, ja, end han ville imponere de andre. Jeg tror mere, han var sådan, okay, jeg kan godt det her, jeg kan godt. Men det kunne han jo så ikke, vel? Nej, men altså, så synes jeg til gengæld også, at drengene, de kunne have været sådan lidt mere at prøve at stoppe ham, fordi han, de, man kunne godt se på dem. De vidste godt, at han kunne ikke svømme. De var, og det, de var bare sådan, du skal ikke hoppe. Nej, jo, jeg gør, okay. Ja, altså, ej, jeg synes, så prøv lige at, sådan, måske at snakke med en lærer, fordi det er jo ikke, man skal jo ikke hoppe fra en vippe, hvis man ikke kan svømme. Det er nej, jo sådan lidt nej, og jeg synes også, det der med det der blik, Emil, han sendte. Ja. Det der med, er du sikker på det der? Altså sådan, ja. Som om, med, hvad laver du? De prøver altid at overtale dem, sådan, hvis de siger sådan, nej, jamen, så er det ikke okay, de siger nej, de skal være med til det her. Men så når de så siger ja, så må de heller ikke det. Nej. Men jeg kunne også bare forestille mig, at min mor stod i den her situation og sige, at det er meget nemmere at kunne indse, at man ikke kan det, og så fortælle det. Det er der meget sejere end at gøre det. Men det er bare så typisk forældreagtigt at sige, ikke også? Og det er så nemt at sidde og sige, at man skal bare forklare, hvordan det er, og din klasse skal nok acceptere det. Men jeg ved godt, hvor svært det er at gå i en folkeskoleklasse og ikke kunne noget, som alle de andre kan. Ja. Det er så nemt at sidde og sige, at man skal bare acceptere, at man kan noget forskelligt, og din klasse skal nok tage godt imod det. Men sådan er det bare ikke. Men sådan er det bare ikke. Og det kan, altså, sådan er det bare ikke. Og det er også bare sådan, det er også ærgerligt at gå i en klasse, hvor man er bange for at sige, ja, og at hvad man ikke kan. Det er da ærgerligt, men sådan tror jeg, det er i de færreste klasser, at hvis man siger noget, som er sådan lidt, ligger lidt tæt tænkt på en eller anden måde, som man ikke sådan har lyst til, at andre skal vide. Altså, det er jo ikke sådan, jeg tror, det er i de færreste klasser, at alle bare tør sige alting, uden at være bange for at få slag. Yeah. Fordi selvfølgelig er man bange for at få slag, det er da klart. Altså, jeg kan huske, at jeg springer, og så lander jeg på maven og får en masse vand ind i munden. Og så kan jeg faktisk ikke huske mere, før jeg sådan ligger inde på kanten. Skal vi finde ud af, hvilken emoji, der passer på Max? Lad os gøre det. Skal vi ikke udelukke nogen? Det er en meget god metode, synes jeg. Ja. Han er ikke... Ja. Ikke den. Han er ikke en engel. Han er ikke glad. Han er heller ikke ondagtig. Han er heller ikke sur. Han er heller ikke forelsket. Han er heller ikke sur. Han er ikke forelsket. Han er ikke en djævel. Han er altså heller han er ikke en lort. Han er heller ikke en lort. Jeg synes godt, han kunne være den der for at være sej, og sådan for at blive sådan sej, hvis han hopper ud af den der vippede ting. Ja. Ej, jeg synes også, det er den der. Ja. Nu var vi lige i gang med noget, men jeg synes også faktisk, det er den der. Han er altså, det står lidt mellem Oh My God og solbrillemand, ikke? Kan det ikke være en Oh My God med solbriller på? Altså, jeg vil nok sige, at han er solbrillemand. Ja, det vil jeg også. Jeg vil nok hellere sige Oh My God. Jeg ved ikke helt, jeg hælder lidt til begge to, men vil det så ikke være meget nice med solbriller på Oh My God, mand? Jo, vi kan kombinere dem. Skal vi gøre det? Oh My God, solbrillemand. Ja, Oh My God, mand med solbriller på, fordi han er meget sådan Oh My God, fordi at... Oh My God, skal jeg gøre det her? Oh My God, skal jeg gøre det her? Jeg kan ikke svømme. Han spiller nemlig også en smule smart, jo. Og smart, det er sådan... Er du klar til at tabe den her konkurrence-agtigt? Ja, er du klar til at tabe den her konkurrence? Er du fordi, du er bange, fordi jeg er mindre end dig? Oh My God, med solbriller på. Ja. Yes. Hvad synes du? Skriv i kommentarfeltet eller på mail.